Du ved godt, at efteruddannelse af dine medarbejdere er vigtigt, men du ved også, at det er både ressourcekrævende, og det er svært at få overblik over alle de regler og muligheder, der er både i forhold til kurser og i forhold til tilskud. Med en gratis AMO Danmark fuld service aftale, der hjælper vi med alt, hvad der har med efteruddannelse at gøre. Lige fra kursustilmeldinger til søgning af lønrefusion til søgning af kompetencefondstilskud. Vi har desuden en huskeservice, der sikrer, at dine medarbejdere bliver indkaldt til reservicering i god tid. Hos AMO Danmark behøver du ikke at vælge den fulde pakke. Vi har 4 forskellige serviceniveauer i forhold til, hvad du har brug for af hjælp og vejledning. Men fælles for alle pakker er, at det er gratis, men det forpligter selvfølgelig at være en AMO Danmark uddannelsespartner. Så spørgsmålet er, hvilket service nu passer til din virksomhed.